man skal spille lidt mere simpelt. Det har de arbejdet meget på. De virkede jo altså ved målet, kan man sige, med den lange bold. Lucevic. Greve. Greve, godt indlæg. Slimane får prikket til den svarte hav. Slimane. 7,5 time skulle der gå mellem hans to Superliga-mål her. Seneste mål, altså rigtig lang tid siden, og så nu her efter 7,5 time, så kommer han på tavlen og udligner 1-1 her efter godt og vel et kvarters spil. Og det kommer efter, at Brøndby egentlig har svaret godt igen på modscoringen. Ja, de har store problemer, Lyngby, med at forsvare de her indlæg. Hver gang bolden kommer i feltet, så bliver det farligt. De kommer ikke rigtig først på dem. De har Brøndby for meget tid til at slå indlæggene. Det her, det skal de forsvare bedre. Altså, Slimane er jo ikke et monster i luften. Alligevel så vinder han. Ja. 2-3 dueller i træk. Der vinder han den første. Vinder han den næste. Og så kommer han også først på den tredje bold. Og det er der sådan noget, vi var ude og se dem træne forleden dag. Og der lavede de ikke andet end at forsvare eget felt nærmest i en halv time. De vidste godt, der ville komme masser af indlæg ind i feltet. Og de øvede sig i det. Men de har ikke været gode til det fra starten af kampen.